Velkommen til Børnepartiet. Godt. Morten Østergaard, velkommen til. Vi tænker lidt, man kunne godt gå til valg på fri indgang i Tivoli for alle børn. Hvad synes du om den? Jo, jeg synes måske, at der var vigtigere ting i verden end fri adgang i Tivoli. Radikale Venstre, vi går ind for et rent miljø. Jeg har en anden. Hvad med 3 måneders sommerferie til alle børn? Altså, I har 4 måneder, ikke? Okay. Hvad så med, alle får en gratis hest eller en iPad? Altså, du har 10... hvor mange var det? 1000 millioner, milliarder? Ja, det var mange. Det er fandme mange iPads, ja. Eller heste. Ja, der kunne måske godt blive til en hest, men... Børnepartiet. Hest eller iPad? Så hest. Morten, vi har overvejet havgrundskugler. Ja, men det kører der egentlig også meget godt. Hvad siger du til det? Jamen, der er jo noget med mange farver. Ja, det vil jeg da vildt gerne. Ja, de er vildt gode. Er det rigtigt? Ja, ja, tror, du tager bare. En af dem med lilla. Krømmel. Ja. Magenta, ja. Gerne vil. Ind med den. Ja. Jeg vil bare sige, det. Med det. Så det lyder godt. Ja, de er gode. Jeg har fik lidt ondt i maven, jeg spiste nogle af dem i år. Så det. Nå. Ja. Morten. Hvad er det bedste ved at være minister? Der kan man jo igen bruge den her. En glade lort. Du må ikke sige noget. Du tjener mange penge. Det er det. Ja, godt. Tak for det, Morten. Nu må du godt sige noget igen. Nævn mig navnet på skurken i Antboy. Det starter med L. Og det er noget, børn kan få i håret. Ah, det kan de ikke. Det er sådan noget, der kan godt klø lidt. Og det er ikke lus. Kom. Jamen, jeg starter med L. L-O. Lort. Nej. L-O og så P, og så får du ikke flere. Loppen. Boom! Du får de her 3 klistermærker. Er det ikke fedt? Det er helt fremragende. Jeg synes også, det er velfortjent.